Og hej så alle sammen, og velkommen til den her podcast. Og her i dag har vi Mikas med på podcasten. Yes. Og ja, vi skal bare sidde og snakke om sociale medier. Det er sådan, man gør, ikke? Jo. Ja, vi skal bare snakke om sociale medier. Og jeg har nogle spørgsmål, jeg skal stille ham. Og så snakker vi fælles om det. Ja. Okay, Mikas. Det handler om sociale medier, ikke? Yes. Hvad synes du, at der er fordele og ulemper ved at være på sociale medier? Ja, fordelen er, at du kan bruge det til at slappe af og skrive med folk. Yes. Og hvad synes du? Jamen altså, jeg synes jo præcis det samme. Fordi at der er jo ikke så meget bedre, end at bare kunne sidde og hygge og skrive med sine venner og ringe med dem, imens man spiller. Eller et eller andet fedt, eller sidde og like folks videoer. Så kigge, hvad det er, de laver i deres liv, når man ikke er sammen med dem i virkeligheden. Så det er jo også meget hyggeligt, ikke? Ja. Okay, Mikas. Hvad synes du så ulemper ved sociale medier? Ja, du kan blive lidt for social. Du kan lade være med at bruge så meget tid sammen med venner, og så bruge bare Snapchat i stedet for, så du kun er sammen med dem på din telefon og på de sociale medier. Yes. Jamen altså, det er jo så også sådan lidt det, jeg synes. Altså, personligt så synes jeg bare, at man skal jo selvfølgelig ikke altid bare være herinde og sidde på sociale medier, fordi det kan jo være dårligt, hvis du ikke er sammen med folk i virkeligheden, fordi dine social skills, det bliver ikke meget bedre så jo. Og så når du kommer i skole, så sveder du helt vildt, fordi du ikke er god nok. Yes. Det er ulemperne ved at jeg godt kunne lide sociale medier. Ja. Og spørgsmål 2 her, det er, hvordan kan sociale medier påvirke vores identitet? Det kan det på en del måder. Du kan for eksempel være sådan en, der bruger filter på alle billeder. Det kan få folk til at tro, at du ser anderledes ud, end du gør. Så på den måde kan du forfalske din identitet, så du kan faktisk bare sidde og skrive med en pædofil. Så sindssygt. Hvad synes du? Jeg synes jo også, at man skal passe på med det der med at bruge filter og sådan noget, fordi at det kan jo i det hele taget godt blive farligt til sidst, ikke? Også fordi, at hvis nu nogle af de der filter, de gør jo så, at dit hoved det er lidt smallere måske, end det faktisk er. Så på den måde, så ser du anderledes ud, og så bliver du vant til, at du ser den person, som du faktisk ikke er. Og så når du kigger til det i spejlet, så synes du selv, du ser dårlig ud, når du faktisk er perfekt. Så det kan påvirke dit selvværd? Ja, det kan påvirke dit selvværd og dit selvtillid. Og ja, bare det der med at hænge ud ved folk, så du tør at snakke med dem og sådan noget. Så ja, det var faktisk bare det for min podcast i dag. Tak fordi du ville være med, Mikas. Selvfølgelig. Yes, og det var faktisk det for i dag. Booyah. Og så nogle gange, så er der også noget, der hedder filter. What the fuck? Ja, nogle gange er der også noget, der hedder filter. Ikke? Nej, og spørgsmål 2 i dag, det er simpelthen, hvordan kan sociale medier påvirke din identitet? Ja, påvirke vores identitet. Sig lige den lige nu. Jeg svæver.